Det, der fik mig til at løbe mit første maraton, det var, at jeg gik i klasse med en, hvor han så spurgte mig, om vi skulle løbe et maraton. Og jeg tænkte det der over der, så sagde jeg, ja, det kan vi da sådan gøre. Da jeg ikke havde prøvet det før, og det var en ekstrem ting, som både ham og mig synes var en sjov ting at gøre. Jeg spillede fodbold på det tidspunkt i efteråret, men var kørt ligesom lidt træt i det, og derfor gerne ville prøve noget andet. Og jeg har altid haft en god grundform angående løb, så derfor så tænkte jeg, at det var en spændende ting at gøre. Og så valgte vi at gøre det og træne op til det. Måden jeg trænede op til min maraton på var ikke via et træningsprogram, men skulle jeg gøre det igen, så ville jeg helt klart mig inspirere af et eller flere træningsprogrammer, og så kigge på dem og slå dem sammen. Måden jeg trænede op til, det var, at jeg egentlig spillede fodbold 2-3 gange om ugen, og derudover så løbtrænede jeg de gange, jeg egentlig havde lyst til. Først i efteråret der med nogle træninger på 10-15 km. Dernæst i foråret, hvor jeg så fik en mindre skade, men stadigvæk spillede fodbold og holdt min gode grundform. Og så kunne jeg sætte kilometerne i vejret, og dermed så blev min form bedre og bedre. Men altså, jeg fulgte ikke noget træningsprogram. Til gengæld havde jeg en god og sund kost med frugt og grønt og mange kulhydrater og fuldkornspasta og sådan noget. Så det hele tiden faldt i hak med hinanden, så der ikke kom ujævnheder. Dagen var så endelig kommet til mit første maraton, hvilket var Copenhagen Marathon i slutningen af maj måned. Jeg havde set frem til det længe sammen med min ven, hvor vi så skulle løbe det sammen. Det jeg egentlig gjorde på løbsdagen, det var, at jeg spiste fuldstændig som normalt. Så under selve løbet, under forplejningszonerne, der drak jeg selvfølgelig vand og energidrik, og så tog det frugt, der var hovedsageligt bananer, da det bliver fordøjet bedst, og de bedste kulhydrater. Så kom jeg igennem på det. Jeg kunne godt mærke, at det blev lidt vanskeligt undervejs, da jeg ikke havde spist noget fuldstændig sindssygt om morgenen der, men jeg kom der igennem på en tid, der hed 3 timer og 40 minutter. Og målet var en tid på under 4 timer, da det var mit debutmaraton. I dag er jeg 17 år. Tilbage for 2 år siden i 2010, da jeg var 15 år og løb min første maraton, der ville jeg, hvis nu jeg skulle spole tiden tilbage og give mig selv 3 råd, eller førstegangs maratonløber, så ville det nok være disse 3 råd. Jeg vil lade mig inspirere af et eller flere maratons træningsprogrammer. Derudover så vil jeg finde opbakning enten hos en løbemarker, som også løber maraton for første gang, da man kan motivere hinanden at komme ud, så det ikke bliver sådan noget kedeligt noget ind over vinteren for eksempel. Og ellers så søger opbakning hos familien og venner i hvert fald, som minimum, som altid er der for en. Og det sidste råd, det er mindst lige så vigtigt som de andre 2, det er kosten. Lad være med at følge et eller andet fuldstændig sindssygt spiseprogram. Det får man ikke så meget ud af, fordi så går man mere op i det end sit træningsprogram med løb. Spis varieret, og så lyt til kroppen, hvad den siger. Lad være med at spise alt for mange chokoladebarer og sådan noget. Frugt og grønt i stedet for, og mandler og sådan anden sund ting at spise.